Jeg har sagt, at det her det er et demo overfor at have prøvet at se, om ånder kan opfanges på kamera. Hvis der er nogen herinde af ånder eller sådan noget, så vil de kunne risikere at slå røv. Så kan de ses på den her kamera, som optager. Hvis der er nogen herinde, og de ikke kan ses, så er det myte. Hvad hedder det nu? Ja. Brudt. Og dermed bliver det sat ind på YouTube. Tro mig. Vi laver det af kun én kamera. Ingen effekter. Det er virkelig live. Okay, alligevel ikke live, men hvad fanden. Det er live nu. 3 personer herinde. I hvert fald levende det. Ja, så er lige spørgsmålet, hvem der ellers kunne være. Der sidder og hygger på og ser på os. Ja, jeg må nødt til at vise de 2 andre. Her er Sø. Fin fyr. Og Flipper. Vi giver ikke vores navne ud. Det kan bruges imod os. Og min navn er... Viking. Ja. What the? Undskyld, det er ikke med på kameraet. Fuck, hvor er det grimt. Det var dejligt. Hey, her er noget, som jeg ikke kan se med øjne. Kig lige her på kameraet. Kan I se det blå lys? Det er derfra. Undskyld. Ja, undskyld, jeg troede lige. More YouTube stuff. Måske skal jeg bare sætte kameraet på plads. Lad os lige. Hvad fanden skal jeg sætte det kamera? Det er det der pis. Oh my god! Virusattack! Lol. Hvad sker der? Jeg sætter kameraet her. Hvor er det grimt. Hvad? Den der. Så der kameraet kører. Kør kameraet. Kameraet kører. Good luck. Det er over. Jeg så bare håber på, at det virker. Hvis det ikke virker, så er det ikke min skyld. Og hvis I ser noget derude, så må I gerne skrive ind, når det bliver set på YouTube. Ja, hvis vi ikke opdager det først selv. Ja. Ja. Hvis de kan dansk. Og det kommer nok det kommer kun på dansk undertekst. Med dansk tale. Ingen undertekster. Prøv at dreje den lidt mere gennem. Ja. Fordi, Sådan her. Not on English. lidt dreje den Not mod so der, good kan to ikke English. der også. Fordi normalt så vil ånderne gerne være rutinelige for mennesker. Sæt med det, hvis det er. Det er jo Fuld. Jeg gemmer på den her ting. Mamma mia. Mamma mia. Hey, du skal ikke tage min replik. Cool. Godt. Old tycoon. Jeg så håber på, det virker. Hvis det ikke virker, kører den en. Og så kommer det på YouTube. Hvis det virker, så kommer det alligevel på YouTube. Det var så min gode mening. Ja, Eller not. lad nu være. Vi skal ikke lave en video. Skal jeg nu begynde på det der igen? Skal jeg? Nej. Hallo, det kommer altså på video, det her. Er det ikke meningen? Advarsel. Os? Område 51. Ja! Det får I derude ikke lov til at se på. Så må jeg selv undersøge det. Det er 60 utrolige oplysninger. Strengt fortrolige. Ja. Og Gears. Gears of War. Ja. Nice game. Jeg troede, det var Really nice game. Jeg troede, det I var... love it. 4-2. Hallo, det er på dansk. Oh, I'm sorry. Danisk. Danish, ja. Kalamper. Ting.
Ja. Vi kan ikke vise det på Really good videobåndet, time. fordi det er på et skærm, og det vil vise HT. Undskyld, fordi vi taler os grimt med. Vi taler normalt. Follow my way into the world of darkness and magic. With my power I show you the... jeg synger grint. I må selv få lov at høre den, hvis I kan tåle det. Så godt op musik. Held og lykke derude. This is THG. We're gonna take you into the world of darkness and magic. Come to me, children, and follow my way into the world of darkness and magic. With all my power, I'll show you the way to all your dreams, hopes and illusions. Lad mig køre. Vi kan ikke køre noget med den. Spændende. Og vi bliver spørgsmål på cirka. Det er der kommer et par 100 fag. Når sangen er færdig, så prøver vi kører. Eller hvad? Hvad kan vi slukke? Kan vi slukke, når sangen er færdig? Darkness, For så kan vi også finde ud af, hvad der er. magic, power, dreams, hopes. Nå, hvor er det grimt lavet. Hvilket herligt stykke. Opsatsen slutter nu.